Aften. Frans Nielsen over til Lars Eller. Lars Eller hammer bunden ind ud fra højre kanten. Efter 9 minutter af en periode, Danmark på 1-0. Og det er et powerplay-mål, men det er ikke traditionelt. Han tager chancen og hammer den ind. Stakkels Scott Clemmensen. Danmark er foran med 1-0. Wow! Den hammer han godt, Lars Eller, den der. Fremragende sat op af Frans Nielsen, og efter et rigtig godt første skift af vores første powerplay. Frans Nielsen tværpasning, Eller kommer ind, skyder en gang langs skinnerne. Han kan se den hele vejen, Clemmensen. Og det var det, som vi har snakket om, Jimmy. Clemmensen, han er ikke den bedste målmand. Han har spillet 80 kampe i NHL over de sidste 8 år. Det er et godt skud, men det er også et skud, som han skal tage. Men den sidder højt. Meget. Og Regens frustration grund til, at han var henne ved Carter var selvfølgelig for at sige, at han smed sig for let. Det viste billederne tydeligt, at han havde ret i. Det eneste positive ved det her, det er, at Regen får 2 minutter hvil i træk. Det eneste gang i den her kamp, han gør det. Det er fuldstændig rigtigt, Jimmy. Og her så på tværs, amerikanerne udligner i powerplay. 26 sekunder gik der kun. Og det er selvfølgelig dobbelt ærgerligt, at dommerne skal hjælpe amerikanerne i gang. Ærgerligt for Galbraith. Og Keith Yandle fra Phoenix, der scorer til 1-1. Ser vi situationen her. Vi presser hårdt og får altså Jesper Duus for lige præcis ikke staven på den tværpasning, hvor Keith Yandle højre bak kommer susende ned fra sin bakposition. Imponerende Lassen der er frækt, tager pukken op i banen. Clemmensen ser usikker ud! Stefan Lassen! Stefan Lassen rykker frem! Vi er i mellemrunden! Stefan Lassen, han glemmer, at han ikke spiller i NHL! Han kommer fra Nordsverige og tramper fra Allsvenskan ind på den største scene og afgør for Danmark. Og Jimmy, det mest fantastiske er jo endnu en gang, at vi må stå her og sige, at det er fuldt fortjent. Vi er bedst i slutningen af den ordinære tid. Vi er også bedst i overtiden, selvom det kun er 3 minutter, der bliver spillet. 2 minutter og 4 sekunder inde i overtime. Og Stefan Lassen lamslået amerikaner. Matchvinderen i dag. Stefan Lassen, mens holdet skifter ud, dødsrette. Men selvom vi ser det igen, Stefan Lassen, der starter nede fra egen baglinje, runder 2 amerikanere, tager pukken hele vejen, går på fulder sit eget skud op, og med baghånden løfter han den op i nettaget på Scott Clemmensen. Stefan Lassen i landskampen nummer 54, VM-turnering nummer 3, landskampsmål nummer 4. Han behøver aldrig nogensinde lave flere. Tak for den her, Lassen. Prøv lige at se Beckmann nu. Beckmann er i knæ, men kun en kort sekvens. De er glade, de 2 trænere. Omfavner Thomas Jonsson. Lassen omfavner Beckmann, eller det er vist omvendt. Og han er ikke bare i knæ, Beckmann. Han er også i mellemrunden. Dansk hockeyhistorie.